Jeg tager hver gang, mand. Jeg gider ikke være med mere. Jeg tager noget. Yes! Seriøst, det skal vi altså tjekke op på, fordi det er der inde at tjekke op. Fuck ja. Så kan I edderbrændsprøjt mig komme. Okay, boys. En kampquiz før kampen mod Sønderjyske. Vi har to debutanter her i kampquizzen. Tom, hvem er favorit? Jeg har lidt troen på mig selv. Det tror jeg. Så, men okay. Jeg ved det dårligt. Så han er en vis mand. Er der nerver på? Ja. Hvor kjennes det? Det er nervøs? Lidt nervøs, men det er ingen far. Okay, tre spørgsmål hver. Der er to svarmuligheder, A eller B. Vi spiller om 10 armbøjninger, 10 push-ups. Okay? You feel up for it? Ja. First question. Første spørgsmål, Alex. Den seneste kamp mod Sønderjyske endte 1-1 i september. Kom FCK foran eller bagud i den kamp? Vi lå under. Så I kom bagud? Ja. Det er korrekt. Jeg tror, jeg vidste det. Ui. Det var også nemt, ikke? Ja. Jeg spiller matchen så. Tom Alexander her, han scorede jo FCK's mål i den der 1-1-kamp i september, men scorede han i første eller anden halvleg? Andre. Anden halvleg, det er fuldstændig korrekt. I er skarpe fra start af 1-1 her efter første runde. Det var også alt for nemt jo. Alex, hvor mange svenskere har Sønderjyske på holdet? Nogle svenskere? Ingen. Det er rigtigt. Var det noget, du vidste, eller gættede du bare? Nej, men jeg tror for mig, at du ikke har nogen. Pressure. No. Tom, hvor mange nordmænd har Sønderjyske i truppen? 2. Nej, 0. Er du sikker? Ja, det er jeg sikker. Det er også rigtigt. Ja. I føles pænt havde her. Ja. 2-2. Alex, Sønderjyske har jo Marvin Poirier i truppen, der jo er udlejet fra FC København til Sønderjyske. Hvor mange mål har Poirier scoret for Sønderjyske i den her sæson? 1. Følger du med her rigtig meget, eller? Nej, men jeg gisser på 1. Det er rigtigt. Det er 3 ud af 3. Det er alt for nemt det her, bare fordi debutanter, det går ikke. Tom, der er pres på. Ja. Matchbold til Alex. Mm. Sønderjyske har spillet 12 kampe i Superligaen i år. Hvor mange af dem er endt uafgjort 1-1? Og du må godt få 2 svarmuligheder. Ej, gerne. Er det 4 kampe, eller er det 7 kampe ud af de 12, som er endt 1-1? Ej, det kommer ikke være sige. Nej, jeg må sige 4. Er du sikker? Nej, men jeg anser det som mest sandsynligt. Det kan ikke være selv. Nej. Det er faktisk 7. Nej. 7 gange har de spillet 1-1. Det er imponerende. Så I skal lige sørge for, at det ikke bliver 1-1 på søndag? Okay. Ja, men det er okay. Alex, en 3-2 sejr, hvordan synes du? Det synes ventet. Tillykke, gratis. Og Tom, gør den ondt den her? Kan du komme over ned? Eller? Ja, jeg tapper mot Sverige. Det er aldrig godt. Så det kommer til at hænge i over weekenden. 10 armbøjninger, du kan få lov til at tælle imens. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8, klap, 9, 10. Tak for det, boys. Hey, hvad så? Ses vi til næste hjemmekamp? I kan købe billet lige her. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.